Wow, jeg så jer slet ikke. Hej, velkommen til. Vi skal i dag lave en video, som er en oldgammel trend, men jeg har ikke fået den lavet på noget som helst tidspunkt, og det betyder, at jeg er en rigtig dårlig YouTuber. Vi skal lade jer bestemme min dag i dag, og jeg har faktisk en bulle med. Vi går på, hopper på Instagram, og der vil selvfølgelig være Instagram til mig og til Gulle her. Og vi går så på Instagram, og så skriver vi, hvad skal vi? Og så skal I stemme. Men Gulle, hvad synes du, vi skal først? Jeg har absolut ingen idé. Har du spist endnu? Nej. Det har jeg heller ikke. Klokken er sådan 12. Det er også bare en totalt spontan idé, det her. Ja. Jeg tænker, skal vi køre på tanken, eller skal vi på McD? Og det er vores morgenmad. Så gør det, at vi siger, enten så tager vi på tanken, eller så spiser vi på Sunset. Okay. Hej, folkens, vi skal vælge vores dag i dag, og vi skal vælge, om vi må spise på tanken, eller om vi må spise på Sunset. Så skal I bare lige svare nedenunder. Hvad er det for en spørg, Kasper Story? Så betyder det jo bare, at vi skal vente nu i, lad os være, næsten 10 minutter. Okay, Molle, nu der prøver vi at se, hvor mange ting vi kan nå at lave på 10 minutter, indtil folk har svaret. Okay, jeg kan klap, jeg kan knips, jeg kan fløjte. Ja. Vi er faktisk Nick & Jay, fordi at, vi engang har lavet en sang, som faktisk var næsten lige så god som Nick & Jay's. Ja, den hed Mod Sverige. Der er gået omkring 10 minutter og et kvarter, og folk ville faktisk helst have, at vi skulle på Sunset. Faktisk med 65%. Kan vi ikke bare køre? Jo. Kør! Der er sgu da egentlig også langt til Sunset herfra. Vi står midt ude i skov. Så folk fra Esbjerg. Nej, jeg står lige ved siden af kaperingspladsen. Kaperingspladsen. Vi tager det Sunset nu! En lille køretur senere. Vi kommer frem til Sunset nu. Ja, hvad så? Tænk om bare vi går ind og bestiller noget, og så kan vi lige snakke ved, når vi har været derinde. Vi skal ikke lov til at bestemme, hvad vi skal have. Gud skal de ej. Nå. Vi har fået mad nu. Men vi har åbenbart fået 4 gange pomfritter, selvom vi ikke har bestilt det. Vi har bestilt 2. Nu skal vi lige sidde og chille lidt, og hygge lidt, og spise lidt. Ja. Vi ved allerede, hvad vi skal have bagefter, så det... Nu spiser vi lige, og så kommer vi videre til det. Nu får vi besøg. Gør vi? Ja, må vi se over. Det er godt, vi får gå op. Det er en hættemåge, fordi den har en hætte på. Det ligner sådan en sådan elefanthue. Vi kan fodre den fritter. Nå, den anden skal det også have en. Nå. Den står bare sådan. Det er bare kvalg i de fritter, vi giver den. Tak for mad, drenge og piger. Jeg kan i hvert fald sige tak for mad, Molle. Nu tænker jeg, at vi skal til at lave et eller andet sjovt. Eller sjovt, det ved jeg ikke, om det bliver. Det bestemmer I jo. Men jeg tænker, at vi kan vælge at gå på Fiskerimuseet, eller til at spille noget minigolf. Og bare lige for at få det på plads, så er Fiskerimuseet, det er altså ikke kedeligt. Der er faktisk dyr. Sæl og alt muligt. Og hjorte og kaniner. Hvad synes I, vi skal nu? Skal vi tage på Fiskerimuseet, eller skal vi tage ud og spille minigolf? Så er der gået 13 minutter, du. Vi skal spille minigolf. Seriøst? Og det skal vi bare. 72% siger, vi skal spille minigolf. Jamen, der er vandet på Fiskerimuseet, der er sæler. Vi skal ud og spille minigolf, Carl Beil. Hvad når du kunne tænke dig? Jeg vil hellere kigge på sæler. Jamen, lad os tjøre. Nå, men vi fandt så lige ud af, at coronapas. Så vi skal lige ind og have taget en coronatest, inden at vi kan lave det her. Den er pis! Nu er vi lige her, hvor vi kan få taget en lyntest, så det gør vi lige. Så tog vi en test og kørte videre. Nå, nu står vi ved Bowl & Fun, ja. Hvor der også er Golf & Fun. Men hvad er det, vi lige har fundet ud af? De åbner først om en time. Jeg tænker, at skal vi ikke gå ud og lave noget andet i mellemtiden? Jo. Så jeg tænker, at vi spørger jer på Instagram nu. Nå, vi står så ude foran Bowl & Fun, hvor det er, at man også kan spille minigolf inden, men de åbner først om en time. Så derfor tænker jeg at spørge jer, vi kunne godt tænke os at bade. Så hvor skal vi gå ud og bade? Skal det være ved Grusgraven, eller skal det være ude ved Nysø? Jeg håber, det er ved Nysø. Og i mellemtiden, I svarer på det, skal vi så ikke tage hjem og hente noget badetøj? Det synes jeg faktisk er en ret solid idé. Vi ses hjemme. Hey! Vi er kommet tilbage til Geil Bites' house, og nu tænker jeg lige, at vi kigger, om vi skal til Nysø. Grusgraven. Vi skal pænt meget til Grusgraven. Øj! 62% på Grusgraven. Jeg vil helst til Nysø. Det vil jeg faktisk også. Grusgraven er blevet ulækker i år.
Ja! Lad os køre! Og så kørte vi! Får vi fandme ned ved følgen? Eller grusgraven? Ej, det går nok grumsende ud. Ja, og det var derfor, vi er nødt til en ny føl. Men jeg har lidt en idé, Guidebite. Ja? Skal vi spørge folk, om de synes, vi skal hoppe i? Eller om vi bare må gå i vores eget tempo. Så nu står vi hernede ved grusgraven, som I kan se. Hvad skal vi? Skal vi hoppe i, eller skal vi gå ned i vores eget tempo? Det bestemmer I. Og nu venter vi bare på, at jeres svar... Ja, 88% siger, at vi skal hoppe i. Skal vi ikke bare lade følgerne bestemme, om vi skal gå i vores eget tempo, eller om vi skal springe i? Det er super god idé, Molle. Det er forfærdeligt, det her. Ved du hvad? Lige meget med det her. Ja! Det var faktisk ikke så koldt, som jeg troede. Det er lidt koldt at stå heroppe nu. Ja, det er det. Der kom lige en bris. Vi skal ud og spille minigolf. Skal vi bare køre direkte derude? Bare med drivbåndt tøj. Ja. Jeg vil godt spille golf. Let's go to the next thing. Nu kommer der en rigtig våd moller ind i min bil. Kav gud, dit våde svin! Og så kørte vi igen. Vi er lige kommet ud til bowlen fund, hvor der er minigolf, der ligger. Og der er stadigvæk lukket. Hvor lang tid går det, før de er åben? Ja, det gør de sgu i morgen. Hvorfor kiggede vi ikke på det sidste gang? Prøv lige vent. Jeg går lige herop og kigger. Nej, jeg er åben. Ja, jeg er glad. Nu er jeg kommet herud med et mega våd bad på, at vi ikke engang spille minigolf. Der er fandme lukket. Seriøst, det her det er bare knold og tot på tur, der. Jeg tror, jeg har en idé. Hvad siger du til, at vi kan risikere at få en tatovering? Arva. Eller fylde kroppen med falske tatoveringer. Ja, køb et eller andet form for falsk tatovering, eller få en rigtig tatovering. Vi har så fundet ud af, at Ball & Fun faktisk ikke har åbent i dag overhovedet. Vi skal nu lave noget andet i stedet for. Så vi tænker på, skal vi få falske tatoveringer, eller skal vi få en rigtig tatovering? Men jeg har faktisk en lille idé, Gulle. Ja. I stedet for at sige, at vi begge to får en tatovering, så er det en af os. Når vi har fundet ud af, hvad vi skal her, hvis det er falske tatoveringer, så finder vi ud af, hvem der skal have falske tatoveringer. Hvis det er rigtige tatoveringer, så finder vi ud af, hvem der skal have en rigtig tatovering. Er du klar til at høre resultatet, Guile White? Ja, hvor længe er det gået? 8 minutter eller sådan? Ja, lige omkring 10. Og vi skal sgu have en rigtig tatovering, en af os. Nu spørger vi, hvem er os, der skal have lavet en tatovering? Der var vist ingen tvivl om, at I gerne ville have, at en af os skulle have en rigtig tatovering. Og det er og sjovt, at jeg siger en af dem, fordi hvem er os skal det være? Skal det være Gulle? Skal det være mig? Jeg gider ikke. Jeg vil godt. Så nu ser vi, hvad folk de siger. Jeg stemmer på mig selv. Og ved du hvad, det skulle ikke engang undre mig, hvis det er sådan nogle røvhuller og tænker, åh, Gulle, han gider ikke! Så skal han fandme have en! Så kørte vi ind til tusemanden. Okay, Gulle. Er du klar? 53% på dig. Sidste tanker endnu på en lader. Ikke så mange. Det skal bare gøres nu. Så, Molle. Så fik du tatovering. Ja, hvad skal der ske nu? Jeg synes faktisk bare, at vi skal køre hjem nu, og så får jeg lige et spørgsmål mere. Og hjem kørte vi. Så er vi kommet hjem. Okay, siden du har fået en tatovering, Guilebite. Ja. Og du har jo en pool. Så siden du har fået en tatovering, skal vi så spørge folk, skal Molle hoppe i poolen med tøj på? Så hopper jeg bare i sådan en tatovering. Ja, som sådan en slags hævn. Vi spørger folk, Vi spørger folk, om jeg skal hoppe i poolen. Okay, så Gulle han har en pool, og vi tænker, siden at han har fået tatoveringen, skal jeg hoppe i hans pool med pissekoldt vand? Skal jeg gøre det med tøj på? Og så ser vi lige om 10 minutter, hvad folk de har sagt. Det vil de, vi gerne se. 89% fyre, ja. I fyre hovedet. Jeg synes faktisk, det er for sent. Jamen, prøv at høre. Mine hjerneceller forsvinder af det her. Det er bitte grønne.
Nå, gulde bite. Lad os komme ind igen. Okay, så jeg skifter tøj nu. Og så mangler vi lige, der sker lidt sjov, inden vi skal have noget at spise. Skal jeg ikke bare lave en story med det? Jeg skifter lige tøj, men inden jeg gør det, så har vi sådan en her. Hvem synes I, der skal have tømt et helt magasin ud af sig med den? Jeg synes, der mangler lidt sjov. Og det er sådan set det. Hold nu kæft mig. Jeg tror, jeg dør i nat. Jeg er død. Død grim. Så lille Molle, hvordan er det gået? Hader I mig bare, eller hvad? Du kan jo nok godt regne ud på min måde at sidde på. 60% på Molle. Men nu tænker jeg, Gulle. Ja. Hvad siger du til at få noget mad? Det er sgu meget godt. Hvad skal vi have? Jeg tænker, jeg kunne faktisk godt spise en pølsemix. Jeg kunne faktisk godt have en pizza i dag. Prøv at spørge dem, om de vil have pølsemix eller pizza. Ellers kan vi bare tage pizza. Hej. Vi er kommet til aftensmad, og hvad kunne I godt tænke jer, at vi får? Hvad kunne I tænke jer, at vi får? En pølsemix eller et stykke pizza? Vi vender lige tilbage igen, når der er svar på den her. Så I har faktisk været lidt med os i dag, eller nu. Fordi at 55% siger faktisk pølsemix. Kan vi have en pølsemix? Ja. Så vi hentede pølsemix. Så er vi kommet tilbage, efter vi har hentet noget spice. Og tusind tak, fordi I tog en pile mics. De er lige her. Det er ristløg på, dreng. Hvad synes du om dagen indtil videre, Gulle? Livet og jeg. Vi ses bare, når vi spiser dem her. Så fik vi noget at spise. Nu kan jeg godt tænke mig, at der skulle ske noget lidt griner en guide bite. Og det kommer til at påvirke resten af videoen der. Er der ikke en af os to, der skal have kostyme på? Det er godt. Hvor længe? Resten af videoen. Hvem er Guldborg og jeg skal have kostyme på? Det tænker jeg, det er det næste. Og så stemmer de om, hvad for et kostyme. Så må de vælge mellem to, som vi finder. Okay, nu har vi spist, og vi synes, der skal ske lidt sjov. Så derfor så tænker vi, hvem af mig og Guldborg skal have et kostyme på resten af videoen? Det bestemmer I. Og så venter vi bare at se! Så er der kommet en afsløring, Gulle. Hvem har jeg? Hvad er det? Jamen, afstemningen den siger, at der er 56% på mig. Så jeg skal lige have fundet to kostymer, og så må I vælge en af dem. Lad os gøre det. Ja, det er en rigtig god idé, Moller, mand. Du kommer fem op med hele kassen, hva'? Ja, det er fordi, så kan I vælge mellem 276 outfit. Det ene outfit, det skal være det her. Tyrol og kostyme. Og det andet, det bliver simpelthen Superman badekåbe. Okay, så vi kommer frem til en konklusion. Men hvad for et kostyme skal personen have på? Tyroler eller Superman? Det stemmer I bare om nu. Ja, så ser vi jo sådan set bare, hvad I siger. Kan vi lave det her som en quickie, og så giver vi kun 2 minutter? Det kan vi godt. Der er allerede gået 2 minutter. Og du skal i det der kun Tyroler-kostyme. Hvor er det egentlig en ligegyldig ting, det her? Ja. Du ser sgu da godt ud der. Tak. Vil du se noget sejt, du faktisk kan? Ja, hvad så? Sådan så. Woo! Jeg søger en ny YouTube-makker. Jeg er ikke god nok mere! Som er rigtig god. Nu er jeg kommet op med en idé, og jeg ved, at du kommer til at hade mig. Skal vi prøve at spørge folk, hvem de synes, der skal jonglere med støderarmbånd på os? Har det ikke allerede været en super god dag i dag? Dumme dyr. Nu spørger jeg sgu jer, hvad I synes. Okay, så. Nu skal der ske noget. Vi skal jonglere med stød armbåndene på. Hvem af os skal gøre det? Stem lige her. Så ser vi jo bare lige, hvem det skal være. Og for i dag kan I streame den her sang på Spotify. Al musik tjenester. Der kan I lytte til det her pis. Det her pis, det skal stoppe. Ellers får jeg et blodprop. Det var sur, som at ramme en mur med 180 i time på sin lille bitte f***ing lortcykel. Åh, for satan. Vi har fået stemmerne! Det er voldtæt. Hvad så?
48 på dig og 52 på mig. Skal vi ikke bare få det pis overstået, så jeg kan komme hjem i seng? Den her, den sætter på 5% strøm. Jeg laver en test af Molle. Er du klar? 3, 2, 1. Ah! Er du ready? Ja. 3, 2, 1. Ah! Ah! Jeg ser min hånd, jeg kan slet ikke... Ah! Ah! Skal jeg prøve igen? Jeg prøver igen. Vi trykker om 3, 2, 1. Okay. Så er det så ned og kom. Hvad så? Nu er vi fandme ikke sjov mere. Du gider ikke lave mere video for i dag. Tak. Tusind tak fordi I så med, drenge og piger. Hvis I godt kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et like. Hvis den får mange likes, så laver vi en par to der, så prøver vi at gøre det lidt mere ekstremt. Hvis I godt kan lide Gulle, woo! Så synes jeg, at jeg skal gå ind og følge ham ind på hans YouTube-kanal. Det tror jeg, han vil blive rigtig, rigtig glad for. Og hvis I også godt kunne tænke jer at følge mig, så synes jeg, at I skal gøre det lige hernede under. Og så tryk på klokken, fordi så får I notifikationer, hver gang jeg lægger en ny video ud. I kan også støtte mig med 29 kroner hver måned ved at blive medlem. Ved at trykke på blive medlem-knappen nedenunder. Og det er det. Tak fordi I så med. Og indtil næste gang så. Bye bye. Så vi tager afsted ud til Sunset. Her, min ven. Så fik han sig en lærestreg. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.